Hej så alle sammen, og velkommen til den her video. I dag der skal jeg til springundervisning på Askur. For første gang i det, der føles som 100 år. Så det bliver spændende at se, om han er klar. Han har jo stået stille i en måned, og så er han blevet reddet 2 eller 3 måneder nu igen. Så det bliver spændende at se, hvordan han er, efter han har stået stille. Han stod stille på grund af, at det blev ved med at gå, som jeg snakker om i vores andre videoer, at vi havde en virkelig dårlig periode, og det blev bare værre og værre. Og det viste sig så, at det var fordi, at han var 10 cm skæv i krydset, og som så førte op til, at han var skæv i nakken. Hvor han så var 10 cm skæv mellem de første nakkevævler. Så det blev der rettet op på, og det er ikke noget, der har nogen betydning for ham eller noget. Det kan være, fordi han er glæden på foldene. Men i dag der skal vi som sagt til vores første springundervisning, og jeg glæder mig super meget. Jeg er lige ankommet på rideskolen, og jeg skal ride klokken 6. Og klokken den er lige nu 13 minutter over 4. Så nu skal jeg bare have pakket mine ting, læsset, og så skal jeg til at køre afsted. Er vi på vej? Skal jeg lige have læst ham. Jeg har fået pakket mesh og alle mine ting. Skal jeg lige have læst ham og krydse fingre for, at han går lige op. De 2 sidste gange, der har jeg lige skulle overbevise ham lidt, men altså han tager der ikke mere end 5 minutter. Så har jeg fået ham læsset. Og nu skal vi køre. Ellers kan vi ikke nå det. Er vi klar til undervisning? To change your mind, I could give 1,000 reasons why, and I know you, and you've got to make it on your own, but we don't have to grow up, we can stay forever young. Living on my sofa, drinking rum and cola underneath the rising sun. I could give 1,000 reasons why, but you're going, and you know that all you have to do is stay a minute. Just take your time, the clock is ticking, so stay. All you have to do is wait a second. Your hands on mine, the clock is ticking, so stay.
her ved bilen. Bruger lige lyset. Men jeg er mega glad. Det gik virkelig godt. Jeg skulle være træt. Så vi sprang kun 3-4 baner eller sådan noget. Så det var ikke særlig meget. Men det vigtigste var, at det gik mega godt, og det gjorde det meget bedre end sidste gang, jeg var springundervisning. Så det er jeg virkelig glad for. Og vi glæder eller jeg glæder mig i hvert fald mega meget til næste springundervisning igen. Jeg er kommet hjem, jeg kører på rideskolen nu. Men jeg vil egentlig bare sige tusind tak, fordi I så med. Det kunne ikke have gået bedre, end det gjorde, så det var dejligt, og vi glæder os super meget til næste springundervisning. I kan jo lige skrive i kommentaren, hvis I vil have flere af sådan nogle videoer her, som er lidt atypisk for Island, eller hvad man skal sige. Men hvis I vil have nogle flere spring